Igen har jeg min renteformel her. Sætter beløbet i banken til en fast rente, der går ind til min, og så har jeg et eller andet slutbeløb. Så nu vil vi finde ud af, hvordan finder jeg en indsats. Så jeg sætter 1000 kroner i banken. Efter et eller andet antal år, så har jeg måske 3000 kroner. Min rente, den er 8% om året. Så nu vil jeg prøve at finde ud af, hvor lang tid er der egentlig gået, før jeg er gået fra 1000 til 3000 kroner. Jeg skal købe et eller andet til 3000. Jeg sætter 1000 kroner i banken, jeg ved, hvad min rente er. Kan vide, hvor lang tid der skal gå, før jeg har de der 3000 kroner stående. Så hvordan finder vi ud af det? Hvad skal jeg gøre? Ja. Ja. Du skal log KN minus log K. Ja, det kan jeg godt gøre. Der er en form, som jeg kan bruge. Den kan jeg vise jer lige om øjeblikken på stedet. Så skal jeg nok fortælle det. Men du siger noget med log, og det kan vi godt lige tænke på, hvad skal vi bruge lige om øjeblikken. Jeg har nævnt det der log der, kort for jer, og som jeg også har nævnt, så kommer vi til det. I mange bøger, der kommer log ind her, så man lige ved, hvad det er, men det gør de altså ikke. I den her bog, det kommer lidt senere, så siger jeg noget mere om det. Bare tænk på, at det er en test på lommer. Det, der er vigtigt at vide, det er, at der gælder en bestemt regnemæssig for log. Den siger, hvis jeg tager en logaritme til et potens til noget, der bliver opløftet, så kan jeg tage det, der hænger deroppe, og så kan jeg trække det ned foran, og så kan jeg det gamle. Jeg skal nok vise jer det. Det behøver man heller ikke. Jeg skal nok vise dig lige om lidt, hvad det her det handler om. Og hvis du stadig ikke er helt med på det, så gør det ikke noget. Der står, når jeg tager en logaritme til et potens, så må jeg trække den derned. For eksempel, hvis der nu stod 1,08 her, det var bare, ja, hvis jeg det var, i x'et, så må jeg trække mit x ned foran. Det, der bliver opløftet, det må jeg trække ned foran. Det bestemmer. Så det er egentlig bare for at fjerne den opløftet? Det er præcis det der. Det er for at få det der opløftet ned. Så logaritmen, der gælder noget bestemt om, det er en bestemt regneregel, som kun gælder, hvis jeg har med logaritmen at gøre. Har du det? Det har jeg med lige lidt. Har jeg et øjeblik. Så hvis jeg har en potens, hvis jeg har noget, der bliver opløftet, så kan jeg tage det, der bliver opløftet i, og så kan jeg trække det ned, og så kan jeg gange med det i stedet for. Hvis det står, hvis jeg tager logaritmen til det. Så det logaritmen gør, det er, at den tillader mig at få opløftet lavet om til gange. Og det er smart, hvis den er opløftet, vi har den her vores ubekendte. Fordi lige før, der så vi, hvis der stod i 7'erne, så tog jeg en 7'erne råd. Hvis der stod i 12'erne, så tog jeg en 12'erne råd. Men hvis der står i x'et, så skal jeg tage den x'et råd. Det hjælper mig ikke. Jeg ved ikke, hvad x er. Det kan være hvad som helst. Så jeg har et problem normalt, når jeg skal løse ligninger, og det ubekendte hænger det op. Det kommer vi til nu her. Nu kan I se, hvad det er. Og som sagt, hvis I synes, det her er lidt svært, så skib med. Så jeg sætter bare ind igen. 1000 der. 3000 der. 0,08 der. Jeg slutter med 3.000. Begynder med 1.000 kroner. 8% i andre. Og nu er det jo så end, jeg skal finde. Så min ligning ser sådan ud, at det svarer bare til, at der står x deroppe. Jeg kalder det bare end, for det gør lige formen. Så nu skal jeg have løst den her. Endelig kan jeg bruge den form, som du lige sagde. Hvis man gerne vil løse det samme ligning, eller ikke lige kender den form, så skal vi ændre nogle ting her. Jeg skal lige der først, jeg skal med det tomme, ligesom før. Ja, jeg skriver bare lige det her. Så det der, det giver 3. Det her, det kan vi måske godt regne ud. Der står bare 1 plus 0,08, det giver bare 1,08. Så igen kan I se, at vi har vores fremskrivningsfaktor her. Nu står vi så med det problem, at vores ubekendte hænger deroppe. Normalt, når vi skal have noget, der hænger deroppe, som jeg nævnte, så tager vi den rod, der svarer til. Så er det væk. Det kan vi sådan set også godt. Vi kan godt tage den endte rod her, så er det væk. Men så står der bare den endte rod herovre. Det hjælper os ingenting. Vi får ikke isoleret ende ved det. Men til gengæld, hvis der nu stod logaritmen til det herovre,
så kunne jeg få lov at trække det der op ned. Det der hedder x her. Det kunne jeg trække ned, og så kunne jeg gange med det i stedet for. Når jeg ganger med noget, så kan jeg nemt få det isoleret, for så kan jeg bare dividere væk. Altså, det jeg siger der. Når jeg løser en ligning, så må jeg gøre det samme på begge sider. Blandt andet, så må jeg også tage logaritmen på begge sider. Så indtil videre, så tænker vi bare, log er bare en tast på lommeregneren, så jeg taster log 3, det giver bare et andet tal. Så jeg kan godt tage logaritmen på begge sider. Det må jeg, når jeg løser ligninger, så længe jeg gør det samme på begge sider, så det er i orden. Så jeg tager bare log til det der, og jeg tager også log til det der. Fordi grunden til, at jeg overhovedet gider at introducere den log her, eller bruge den, det er, at det er smart. Fordi nu kan jeg omskrive det der. Logaritmen til en potens, så tillader jeg mig at trække eksponenten, det der står deroppe, ned foran, og så gange med det i stedet for. Så jeg må altså trække det der ende ned foran, og så må jeg gange med det i stedet for. Så når jeg tager det, kun når jeg har logaritmen, så må jeg tage det, der står deroppe, ned foran det, og så gange med det i stedet for. Derfor er det smart at tage logaritmen. Det er bare regnereglen, som man siger det. Derfor er det smart at tage logaritmen, fordi jeg vil gerne have n isoleret. Nu står der n gange et eller andet. Det her er bare et tal, som jeres lommeregner kan finde for jer. Så n gange et eller andet tal, når jeg skal have isoleret n, så dividerer jeg bare med, der bliver gange med, så bliver det væk. Så her der står logaritmen til 3 divideret med logaritmen til 1,08, så har jeg n isoleret. Og så kan jeg regne ud på min lommeregner, hvad det giver sig for et eller andet. Det er bare taster på lommeregneren. I hvert fald i første omgang. Kan du Ja, jeg skriver det i bogstaver her lidt, så prøver jeg at vise det med. Så. Som sædvanligt, så hvad jeg skal finde af de her, så sætter jeg det, jeg kender ind i formen. Nu er det n, jeg skal finde. Sætter min begyndelse og min slut ind, min rente ind, så har jeg det her udtryk, jeg skal isolere ind. Først så dividerer jeg med de 1000, så har jeg det der tilbage. Kan jeg lige regne ud, hvad det der giver, eller kan jeg lige regne ud, hvad det der giver? Behøver jeg ikke, men det kan gøre det nemmere. Så når det er den der op, jeg skal isolere, det er en eksponentiel ligning, det her. Når jeg skal isolere den, så tager jeg logaritmen på begge sider. Det er det, der ligesom er det specielle i den her. Før jeg skulle finde R, så tog jeg roden. Nu tager jeg logaritmen. Fordi når jeg tager logaritmen, så må jeg få den der ned og gange med den i stedet for. Og når jeg ganger med noget, så er det nemt at få det isoleret. Så kan jeg bare dividere det.